Sommervejret er her, og det her er dit tegn til at tage dine syprojekter med i solen. Så lad os forvandle det her gamle indkøbsnet til den her strandtaske med plads til håndklæde. Det første vi gør, det er at måle, hvor bred vi ønsker, at håndklædelommen skal være. Lommens længde skal være den samme længde som på din taske. Jeg designer mit helt eget stof i Artspira-appen og printer det på den her mega smarte stofprinter fra Brother, der hedder Printmotor. Stoffet skal tørre i cirka et kvarter, og så kan man pille plastikken af. Nu bukker vi de rå kanter i siderne og bunden cirka 1 cm om og sætter nåle i. Jeg tilføjer det her fine zigzagbånd, og det syr vi simpelthen bare på, samtidig med at vi syr ombukket med en lige stikning. Nu skal lommen sys på tasken, og det gør vi ved at bukke toppen af stoffet om og sætte det fast med nåle, så det følger taskens kant. Herefter syr vi lommen fast på tasken i toppen og bunden. Vi laver også en bund i tasken, og det gør vi ved at vende vrangen ud og folde hjørnerne på den her måde, som jeg gør her. Min bund er cirka 10 cm bred. Sy på tværs af hjørnerne ved din markering og klip det overskydende stof af. Til sidst tilføjer jeg den her lille nøglering, og så er sommertasken faktisk klar.